vil bare lige vise jer mit outfit for i dag. Og så, ja, jeg har taget hjem til skole her tidligere, fordi jeg havde ondt i hovedet, inden jeg skal til træning snart. Så. Og så min styrelsesøster fødselsdag i morgen, skal jeg spise. Det bliver meget hyggeligt. Jeg tænkte lige, vil se mit outfit. Jeg ved ikke lige, om det er fokuseret ordentligt, men ja. Jeg er i min stue. Jeg har bare lejestrømper og nederdel fra BTK. Og så min bluse fra, som jeg købte her til siden af i fredags. Så. Det var bare lige en hurtig video. Jo, jeg har spørgerunden i gang. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor I ikke stiller spørgsmål. Men hvis I lige ser den her i hvert fald, så må I godt lige, hvis I er interesseret i at vide, hvad den, altså mere omkring mig, så kan I jo bare stille spørgsmål. Så det var bare lige en hurtig video. Hej hej.